måske. Den er rigtig god, den der. Bare kast den her igen. Det skal være lang tid, gør. Ja, rigtig lang tid. Et par minutter. Er det fint nok? Ja. Bare spark den ned til mig. Uti. Du tager den forkerte vej. Du tager den forkerte vej. Prøv at gå bag. Nej, de skal ikke den vej. Jo, det skal. Nej, de skal den kæmpe.